Hej, her vil jeg gerne demonstrere, hvordan man bruger service-tastaturet i en FueTech-automat. Service-tastaturet ser sådan her ud. For at komme ind i menuen, trykker man Enter. Her har vi to muligheder, og man bruger pilen her til at bladre op. Enten tømmemenu eller teknisk menu. Det vi skal ind i er teknisk menu. Tømmemenuen den bruger man sådan set ikke, kun hvis man er opstiller eller driver spillehal. Vi går ind i teknisk menu her, så er der justering. Det er etteren. Og her kan man gå ind og se, at der kan man justere forskellige lyde, game over lys. Og man kan så gå videre ind og vælge forskellige store gevinster, små gevinster, valseløb og game over. Når man er færdig med at regulere noget, trykker man Escape. Så kommer man ud i den næste fane. Så trykker man Escape igen, for at komme ud der, hvor man startede ved etteren. Toeren, bogholderi, det er heller ikke noget, jeg vil komme nærmere ind på. Demo-funktion kan man selvfølgelig også bruge, hvis man vil lave en demo af maskinen. Og aktiv tilt kan man gå ind og se, hvis der har været en tilt på maskinen, hvis der har været en synkefejl på valserne, eller problemer med indkastet, hopper, switchfejl eller andre ting. Eller for eksempel telelink blokeret. Det kan man alt sammen se herinde. Man kan lave udslæt, og man kan slette arkivet der. Går jeg ud igen. Femeren. Opsætning. Der trykker jeg Enter for at komme ind. Og igen autohold. Den står altid til. Det kan man selvfølgelig også slå fra, hvis man ikke vil altid have hold. Og så trykker man bare Enter for at kvittere for den. Tilslut en toptavle. Det kan man selvfølgelig også få brug for. Trykker man Enter. På den her er der ikke nogen tavle tilsluttet. Men der kan man så vælge dobbelt jackpot eller ingen. Lad os prøve at tage dobbelt jackpot. Enter. Og der kan man vælge maskine-ID-nummer. Lad os bare sige maskine nummer 1. Når jeg trykker Enter, så vil den prøve at søge efter toptavlen, men der er ikke nogen toptavle på den her maskine her. Så vil den sige, at den ikke kan finde. Den skriver, den tester, men den skriver, at nettet er blokeret, men det er fordi, der ikke er nogen tavle på. Jeg går ind igen og slår den lige fra her. Jeg kan bladre videre her. Udbetaling. Indstilling af ur. Herinde kan man sætte uret. Bladre opad her. Og her kan man også sætte datoen. Man kan gå videre her. Gevinstprocent. Trykker Enter for at komme ind. Den står til 74, 76, 79, 83. Det er de fire settings, den kan være på, den her. Det mest normale i spilhallerne er omkring 76 eller 79. Trykker Enter for at kvittere. Så er der feature, sprog og forskellige andre ting, som man ikke bruger så meget. Jeg trykker Exit for at komme ud igen til forsiden her. Og bladre igen. Så er der installationer. Her kan man vælge møntværdier. Og herinde der vælger man standardopsætning. Hvis jeg nu vælger standardopsætning, kan jeg vælge for eksempel poletten på 4'eren. Trykker Enter, hvis jeg vil have det. Eller kontant, som er en 20'er. Trykker Enter, hvis jeg vil have det. Jeg kan for eksempel sætte den polet 4'eren, Enter. Så siger den første er en 1 krone på mønt 3, plads, hopper 1. Og det kan man se, mønt 3, hopper 1, og det er en 1 krone. Siger vi ja til den. 20'eren, det er mønt 1,
hopper 2, men da tyren altid ligger på plads 12, lad os se her. Det var sgu underligt. Vi lader den ligge der, hvor den var så ved etteren. Men her kan man også vælge for eksempel hopper max. Den står her nu til 150. Og nu ved jeg godt hvorfor at jeg lavede fejl her, så jeg går lige tilbage igen for at forklare. Det var selvfølgelig fordi at jeg havde valgt 4'eren. Og 1'eren der, kan man se her, at tyren ligger på plads 1, og det gør poletten altid enten på 1'eren eller 2'eren. Nu prøver jeg at trykke enter her, så vil jeg prøve at gå ind igen, og så sætte standopsætning, så prøver vi at tage 10'eren her, fordi nu er det, som jeg forklarede før, 20'eren, og den skal jo ligge på plads 12. Her kan man også vælge forskellige ting. Og her er det hoppermønt 2, som er 20'eren, og den skal ligge på plads 12, så det passer. Så nu er den kodet som, som kontant. Vi går ud igen her, enter, så vi er ude igen her. Så er der hopper max, som jeg har forklaret. Så er der hopper opstart, det er hvis man skal nulstille hopper værdien. Man kan lave en initialopstart. Der kan man vælge programopstart, modelopstart og fabriksopstart. Og det er på 6'eren man gør det. Så er der vælg møntekast, hvis man har brug for det. Så er der sådan noget som udeluk mønt. Der udelukker man mønterne på de forskellige kanaler. Nej betyder, at man ikke udelukker den. Og hvis man siger ja, så er det fordi man vælger at udelukke en mønt. Så er der sorteret til for eksempel. Den er fra her. Den kan slå til. Igen trykker man enter for at kvittere. Så er der andre muligheder. Hernede for eksempel kan man vælge at lave det om til en enkromemaskine, hvis man har det rigtige program i. Trykker enter, escape for at komme ud til starten her. Så er der adgangskoder, det kan man sætte, hvis man har behov for det. Hardware test. Hvis man er inde og teste sine ting, kan man gå ind i funktionstesten her. Tryk enter. Der er mulighed for at teste indkastet her. Valsetest. Lampetest. Segmenttest. LED-test. Tavletest og lydtest og displaytest, switch-test. Og det, hvis vi bare tager en af dem her, for eksempel lampetesten, så kan man gå ind her, så kan man vælge at gøre gruppevis for eksempel. Tryk på den. Hvis man trykker 2 gange på enter, så kan man selv bladre. Og det gør man med pilene. Trykker escape her. Indtil jeg er ude her ved hardware test. Så er der udvidet menu og tømning. Her kan man fylde hopperen direkte for eksempel, hvis man vil proppe noget i hopperen. Eller man kan afstemme hopperen her for eksempel på 5'eren. Eller man kan udtømme overskud, eller udtømme et antal mønter for eksempel, hvis man har behov for det. Når man er færdig, helt færdig med at gå det hele igennem, trykker man bare escape, og man kommer ud til starten igen. Det var det for denne gang.